giver de her europæiske aftener? Altså, hvordan er det for dig som fan at være vidne til dem? Jamen, det er bare stemningen hele dagen op til. Det er en eller anden, ja, jeg ved ikke helt. Der er bare et eller andet specielt ved det. Det er svært at beskrive. Ja, det er lidt ekstra. Den får lige en tand mere. Altså, jeg er jo inde og se så godt som alle kampe, men de europæiske kampe, Champions League, kvalifikationskampe, der får den lige en tand ekstra, synes jeg. Hvordan er det som tilskuer at være vidne til sådan en knald- eller faldkamp? Det er kanon. Det er, ligesom Rosenborg-kampen, det var en af de bedste kampe, jeg har set. Det var fantastisk. Hvad husker du fra den aften? Stemningen, ikke mindst. Det var det, jeg mest husker. Hvad forventer du af stemningen? Altså en kanonstemning. Bare her sidste gang mod Dnipro. Selvom der kun var 18.000, så var der jo super stemning, ikke? Og det bliver der også i sådan en afgørende kamp. Hvad kan I som fans gøre for ligesom at hjælpe holdet på vej? Vi kan lægge et slidt pres på udholdet og deres defensiv. Hvordan har du tænkt dig at gøre det? Ved at råbe og skrige alt, hvad jeg hovedet kan. 30.000 SK-fans og et undertal af udhold, det kan ikke blive bedre. Jamen, der skal jo bare råbes og hujes og klappes, og den skal bare have... Altså, nu står jeg jo nede og se, så jeg giver den ikke så meget gas som over på sektionen, men vi lever også ind i det. Hvad vil det betyde for dig som fan, hvis FC København kommer i Champions League endnu en gang? Jamen, det betyder masse fede oplevelser. Og forhåbentlig nogle rigtig gode resultater og spændende opgør. Man havde jo ikke lige regnet med det med sidst på sæsonen, eller sidste sæson. Så det bliver jo ekstra stort, hvis vi kommer med i Champions League i år. Altså, det er jo stort, det er stort hver gang. Og komme ind og se kampen mod de største hold i Europa. Og kunne komme med på en udbanetur eller to. Det er jo fantastisk. Hvis du har et budskab til dine medfans, der kommer ind i Telia Parken til kampen, hvad skulle det så være? Et budskab? De skal bare holde mødet højt og god stemning. Og så bare bakke drengene op i medgang og modgang, selvom det bliver svært. Men vi har et helt nyt hold, og det skal spille sammen, og det må folk respektere. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.